for forlis end forlig. Ja, stor konflikt eller ikke, det kan blive afgjort i de her timer, hvor arbejdsgiver og ansatte i kommunerne forhandler på livet løs for at prøve at lande et forlig. God aften. Tovtrækkeriet om de offentlige overenskomster er altså inde i det absolute slutspil. Men forhandlingerne flytter sig tilsyneladende ikke ret meget ifølge parterne, er Danmark dermed på vej ud i en mulig stor konflikt. Kampviljen og optimismen fejlede som sædvanligt ikke noget blandt de fremmødte her foran forligsinstitutionen i København. Men indenfor, ja, der har stemningen været en ganske anden. Forhandlingerne har stået på i 6 uger, uden enighed om bare et enkelt af de 3 store stridspunkter. Løn, lægernes arbejdstid og betalt frokostpause. Og nu er tiden for alvor ved at løbe ud. Ja, jeg tror, det bliver svært. Vi går ind og gør alt, hvad vi kan. Men den optimisme, som jeg før har givet udtryk for, den begynder stille og roligt at fordufte. Og lad os lige se på de 2 scenarier. Hvis nu forligsmanden beslutter, at parterne ikke kan blive enige, et endeligt sammenbrud i forhandlingerne i dag vil betyde, at både strejke og lockout træder i kraft om 5 dage, altså på torsdag den 19. april. Men hvis forhandlingerne fortsætter til fristen for forhandlinger udløber på tirsdag, og parterne ikke kan komme videre, ja, så træder strejken i kraft den 22. og lockout den 28. april. Og så er spørgsmålet til dig, Kasper Skrøder. Hvilke scenarier vil du sige er realistiske lige nu? Ja, det, at man overhovedet er kommet i en så presset situation, hvor så mange offentligt ansatte er involveret, det var måske for mange utænkeligt for nogle måneder siden, så alt kan nok tænkes her. Jeg tror ikke, at vi får det endelige svar en afklaring i dag, hvor man altså sidder og forhandler på det kommunale område herinde. Vi hører lidt positive ryster, end vi gjorde her i løbet af dagen, da vi stod her ude foran i morges og talte med topforhandlerne. Der bliver talt om en lille smule bevægelse, men om det er nok til at sikre et gennembrud, det er meget svært at sige på nuværende tidspunkt. Og risikoen for, at en stor konflikt kan bryde ud inden for en uge, er altså til stede, og mange forældre er da også begyndt at forberede sig på, at det kan blive en realitet. Niklas Nikolajsen springer gerne ud i en stor konflikt og lidt fri fra skole. Glæder du dig? Ja. Forældrene her i lejlandet Baboon City i Herning er dog mere forbeholdende. Jeg har lidt håbet på, at det ikke blev en realitet, men jeg har sådan lidt en backup-plan med farmor, som formentlig vil kunne tage dem. Det bliver lige en kabale, der skal gå op. Cirka 500.000 offentligt ansatte er udtaget til strejke eller lockout, og konsekvenserne rammer bredt. Blandt andet vil skoler, børnehaver og vuggestuer lukke. Togene kommer efter al sandsynlighed til at holde stille, lyder det fra Banedanmark. Og hospitalerne vil opretholde et nødberedskab, men det vil kunne blive nødvendigt at udsætte planlagte behandlinger, f.eks. knæ- og hofteoperationer. Også personale i landets kirker kan blive ramt, og Niklas Nikolajsen er kommet i tanker om, at konflikten måske ikke skal vare alt for lang tid. Flere måneder, det vil jeg ikke lige først konfirmeres nu, så det er ikke så godt. Og mens nogle forældre allerede har styr på børnepasningen, enten så kan vi arbejde hjemmefra, eller så tager vi børnene med på arbejde. Så skal andre lige have klappet nogle aftaler af. Hvis farmor ser fjernsyn lige nu, så er det en opfordring. Ja, præcis. Så skal vi lige have en snak senere på dagen. Ja, og det her blev afgjort bag dig, Kasper Skrøder. Hvad sidder de og forhandler derinde om lige nu? Ja, som sagt, det er for de kommunalt ansattes overenskomster, man sidder og forhandler i dag. I går var det de statsansattes. Det var der, hvor de kom ud af døren med dystre miner og sagde, vi har ikke noget resultat på en dag, som ellers var udråbt til at være en skæbne dag, en afgørende dag. Hvis der skulle være en aftale for det hele, så skulle den være kommet i går, der skulle have været positive miner. Det kom der ikke. Nu forsøger man så på det kommunale område. Man taler om lærernes arbejdstid, man taler om spisepauseregler. I håbet om at lave en samlet løsning, der måske kan kalkeres til de andre ansættelsesområder, altså staten og regionerne. Om det vil lykkes, ja, altså vi ved det simpelthen ikke endnu. Og spørgsmålet er, om vi overhovedet får det at vide i aften, det er tvivlsomt, fordi at forligsmanden formentlig også gerne vil se de andre områder i spil først i morgen, regionerne og staten. Det er kompliceret jo det her, og inde på vores hjemmeside kan du se, om du selv eller nogen du kender bliver berørt af en eventuel strejke eller lockout.